helvede, drenge! Den går først! Okay, men. Det var noget fint larm. Der er ikke okay. Bare smid jeres taske herinde, drenge, hvis der er. Også jakken. Og mine forældre havde pejsen stod tændt efter i går. Det skulle da ikke varmt. Det skulle da fucking farligt, når der er sådan noget lys der tændt. Drenge, det er det altså et åndeligt glassespiller. Hvad? Jeg håber ikke, dine forældre sidder og spiller åndeligt glasser, for jeg har hørt, det skulle være virkelig, virkelig farligt. Jeg har aldrig fået hørt om det, jeg har aldrig set det før. Hvad er jeg til en lys, drenge? Det var tændt, da vi kommer ind. Det plejer jeg ikke at gøre. Prøv lige at se, hvad champion fandt lige her. Vandpip, dreng. Jeg kunne godt tænke mig at prøve det der vandpip. Så lad os fyre op i den. Ej, lad os lige gå ind i spar først, inden vi lukker. Så er det kraftedeme med guf til i aften, drenge. Det er så godt det her. Ja. Jeg har sluppet en. Tak. Må jeg ikke lige prøve vandpipen? Jo. Okay, hvordan gør man? Du skal bare suge. Fucking idiot. Skal vi lave noget mad, drenge, eller hvad? Ja, jeg har fucking froder på. Ja, lad os få begge sådan noget mad sammen. Jeg er rigtig sulten. Det lugter godt, det her, det gør. Det bliver rigtig, rigtig, rigtig godt. Jeg er virkelig også sulten nu. Ja. Dækker du ikke lige bord? Slap nu af, mand. Jeg er i gang. Fuck, det er godt, det her. Ja, det smager fandme godt, mand. Forresten, hvad gjorde vi med det der spil der? Skal vi ikke spille efter, vi spiste? Det ligger derovre over kaminen. Jeg har ikke særlig meget lyst til at spille. Jeg synes bare, vi skal nyde weekenden uden sådan noget der. Nej, kom nu, den varmt der. Vi spiller efter. Jeg synes, det er virkelig, virkelig uhyggeligt, og jeg har hørt så mange nøgne historier. Jeg har ikke lyst til at spille. Jeg ved ikke rigtigt, altså. Nu af, bøssekæle. Det er jo bare et spil. Jeg er sgu da ikke en bøssekæl, bare fordi jeg synes, det er nøjeren. Kom nu i gang med, hvad fanden kan der ske? Ja, det er okay. Okay, så. Okay, jeg skal nok styre over. Kære ånd, vil du også noget? Fuck din nøgen. Yes. Jeg gør ikke noget. Det, Kæft. den vil også noget. F. Oh, fuck, hvor det er så meget hjerte, det her, dreng. R. Jeg rører den ikke. Ja, altså seriøst, jeg bruger ingen muskler i hånden lige nu. V. I. Okay, N. Dreng, den staver til forsvind. det bliver lidt mere nøjere hele tiden, synes jeg. D. For satan! Okay, det her, det... Jeg fik stød. Helt seriøst, jeg fik stød. Okay, hvad fuck laver jeg? Det er ikke sjovt. Jeg mener, jeg... Dreng, der er altså ikke noget lys. Slap mig af, dreng. Jeg har sgu da en omlygte. Der mangler sgu noget brænde i pejsen, dreng. Der er noget ude i skuret. Bare gå og hente det. Ja, det gør jeg lige. Nå nej, der er sgu da ikke noget brændt ude i skuret. Det ligger oppe på bakken bag huset. Jeg vil lige op og hente det. Magnus! Og der bare været noget brænde herinde. Hvor fanden er det brænde herinde? Drenge! Kom nu! Åbne døren for jer! Drenge! Magnus? Niklas? Magnus? Hallo, dreng, hvor er I henne? Magnus! Svar lige! Jeg gik ind for at tage brønd.
ligger lidt her. Så os tage ind af, mand. Niklas! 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 Niklas!